De her programmer handler om, hvordan ledere finder og skaber balance i deres liv. I aften er min gæst, Jørgen vi Knudstorp, manden, der lige har fået Lego på ret køl igen. Og mit spørgsmål til ham er, hvad har det kostet ham? Jeg kunne bare mærke på mig selv, at jeg var bare fyldt op og øh, lidt sådan, som om alting smagte lidt salt i virkeligheden. Jeg tror ikke på kvalitetstid, jeg tror på tid. Spændende at prøve grænser, spændende at prøve noget nyt. Min lunte, om jeg så må sige, bliver meget kort en gang imellem. Hvis ikke du sætter grænserne, så bliver der bare kørt helt hen. Hvordan kan man være højt præsterende og glad og energisk på en gang? Det tror jeg er en enorm stor udfordring. Jeg blev headhunted. Sådan i IBM fra en stilling til en anden, da jeg var i 6. måned. Det værste fejl, jeg tror, at jeg kan begå nu, det er at tro, at hvis jeg har kunne klare det, så kan jeg klare hvad som helst. Man har ansvar for, at det er ordentligt, det man laver. Jeg skal sidde ved. Tak skal du have. Jørgen, i sommer fik du en lille depression. Hvad var det, der skete? Ja, altså, øh, øh, hvis jeg skal prøve at beskrive det billedligt, så for mig tror jeg, det var lidt den oplevelse, som ligesom om hvis man har nu kæmpet sig gennem en snestorm i flere måneder, og endelig når man frem til en eller anden hytte på toppen af bjerget, og så kommer man ind og man smækker døren, og man får tændt op, og man sidder derinde. Og så hvad laver jeg egentlig her? <laughs> hvorfor, hvorfor er jeg her, og øh, hvad var egentlig formålet med det hele? Altså, så jeg tror, det er noget med, at man er så optaget af at overleve, eller vinde, eller hvad du vil kalde det med et eller andet fint ord, men man er så kommet igennem den her proces, og måske, hvis man skal være helt ærlig, så er der også nogle tidspunkter i processen, hvor man tænker, at det her, det holder ikke til, men der er måske også tidspunkter i processen, hvor man tænker, at det her, det er så vildt, det er fedt. Ja. Øh, men så kommer man igennem, og så er det ligesom om, var det det? Men hvad var det konkret, der skete i sommer? Jamen, jeg er kommet igennem en proces, hvor jeg for første gang i fire år, tror jeg, holdt en rigtig lang sommerferie, og virkelig følte, at nu hvor vi er kommet så langt, at jeg kunne slippe grebet lidt, at jeg kunne ligesom sige, okay, det her, det skal nok øh, komme i mål, det her, det kommer til at lykkes for os. Og det giver lidt den der med, at du, du øh, stresser lidt af, og du slapper lidt af, men så kommer også hele det der, det der hele det der efterbryg, fordi man har været så intens omkring den her proces. Den enorme træthed, du havde. Ja, en enorm, øh, ja, ja. En enorm træthed. Altså, der er ikke nogen tvivl om, synes jeg, når man så slapper af på den måde, så, så er der sådan en, sådan en dyb træthed. Det er nærmest, som man har sådan en eller anden svamp i hovedet, ikke, som øh, på en eller anden måde giver sig, og man føler sådan et, et enormt øh, tryk, der løsner sig, men som faktisk er meget, ja, meget trættende. Men når du kalder det en depression, hvad, hvad ligger der så i det ud over træthed? Jamen, jeg tror, der ligger det i det, at man tænker, gud, altså, øh, hvor var det her fedt at nå her til? Men, men det er det jo ikke. Altså, det er jo processen, der er egentlig, tror jeg, er, er det store i det, men ikke så meget det at, at nå målet i sig selv. Øh, så der er vel egentlig sådan lidt en, ja, og hvad så? Men da du så kom hjem den sommerferie og, og, og fik det sådan, som du beskriver nu, hvordan reagerede din kone så? Uh, hun, uh, hun spurgte mig, om jeg havde fået en identitetskrise, ikke? fordi hun kunne godt mærke, at, uh, at lige pludselig så, uh, så blev uh, fjernet blikket eller sådan noget. Ikke? Fordi hun ville egentlig tænke, jamen, altså, er det fordi, du er i tvivl om, om du overhovedet har gjort det rigtige, eller er det først nu, du får følelserne med i processen, eller hvad er det, der sker, siden du stiller så meget spørgsmålstegn ved det? Og hvad svarede du hende så? jeg føler ikke, det var nogen identitetskrise, men, men det var, jeg synes det faktisk, det var enormt svært at tale om. Altså, øh, det er sådan en proces, man går igennem, som man måske forstår bedst på afstand eller bagland, så at sige. Ikke? Altså, øh, jeg var ikke helt klar, jeg kunne bare mærke på mig selv, at jeg var bare fyldt op og øh, lidt sådan, som om alting smagte lidt salt i virkeligheden. Alting smagte lidt salt? Ja, altså jeg, det er ligesom om, at øh, man kommer ud, og der er masser af farver og blomster, og, God mad, men, men der er ikke rigtig noget, der egentlig, synes jeg, øh, er særlig fornøjeligt eller smager en særlig godt. Det er ligesom, at man har mistet lidt sanserne i den proces, tror jeg. Hvad gjorde det ved dig? Blev du, øh, blev du forskrækket? Jamen, det er klart, at det, det fik mig til at tænke lidt over, hvad, hvad er det egentlig lige, øh, vi gange gang i her? Ikke? Og, hvor, hvor, øh, hvor leder det her til, og hvad er formålet med det hele? Men er der grænser for, hvad det må koste dig personligt? Jamen, jeg tror, man skal være opmærksom på, hvor grænsen går, men jeg vil også sige, det er jo nok min oplevelse og erfaring, at man skal være klar over, at der er en meget, meget stor pris ved at være entreprenør, hvis vi kan kalde det det. Altså det er at virkelig drive en forretning og ville noget mere, end at bare være dens administrator, men også dens udvikler og on, og, og drivkraft. Og, øh, og, det er ikke et 8-4-job. Øh, og hvis man ikke er parat til at kaste hjertet over forhindringen, så får man aldrig hesten med over. Hmm. Så, så det er et, et meget intenst ansvar. Efter den oplevelse til sommer, har du så øh, lavet noget om i dit liv? Ja, altså jeg tror, øh, ja, altså der er nok en, for mig en større bevidsthed om, øh, at det her det er ikke bare lige noget, der skal nås. Der er noget, der skal nås på et meget langt sigt. Ja. Der er ikke nogen tvivl om, og det tror jeg også, mennesker omkring mig kan kan mærke og føle, at, at mit perspektiv er blevet betydeligt længere rent tidsmæssigt. Øhm, men ellers så vil jeg sige, at det er mere noget med måske lige en erkendelse af at huske ikke at stå der om fem år igen og sige, hvad var det egentlig, der skete her? Altså ikke at få reflekteret over forløbet før om fem år. Og hvordan vil du undgå, at det sker? Altså jeg har sat noget tid af til mig selv hver morgen til at sige, hvor er vi egentlig henne på den her rejse? Hvor er jeg henne på den her rejse? Og, og købe mig selv noget mere rum og tid til at reflektere over den rejse, jeg er på. Og hvad er det, du gør helt konkret? Er det, tager du ind på kontoret og sætter dig for dig selv, eller er det derhjemme, det foregår? Hvordan, ja, hvordan foregår på, den tid så Altså her om vinteren, så er det, det bedste, jeg gør lige nu, det er, at jeg sætter mig om morgenen, så tænder jeg for brændovnen, og så sætter jeg mig ved stuevinduet og kigger ud over vandet, og nu er det så bælragende mørkt, men så kan jeg i hvert fald tænde pejsen, og så lige have den der ro på, før familien vågner. Det giver mig en god mulighed til at lige at vurdere, hvor er jeg henne i det lange fløb. Jeg har altid været god til at sige til mig selv, i dag skal jeg nå de her ti ting. Jeg nåede kun fem af dem, men altså, jeg har altid vidst, hvad jeg gerne vil have ud af dagen, men, men nu reflekterer jeg lidt mere over, hvor jeg gerne vil hen på længere sigt. Hvad er det da så fantastisk ved det job, du har fået? Jamen, jeg synes, at uh, Lego er noget helt enestående. Det har eksisteret i 75 år, jeg tror, det vil eksistere 75 år mere eller endnu længere, fordi det tillader os at være systematiske og kreative på en gang, og det er der ikke noget andet i verden, der gør. Og, og øh, jeg er sikker på, at hvis Lego som virksomhed vil fejle, så vil Lego som produkt og mærke leve videre. Og, og derfor selvfølgelig det en enorm stor livsopgave i at få det her til at blomstre og være noget, der kan have relevans for mange generationer endnu. Jeg må sige, at jeg oplever meget, at kontoret er ikke noget fristet. Altså jeg har meget svært ved at slappe af på mit kontor, jeg har meget svært ved at få lukket døren, fordi der er bare hele tiden en aktivitet omkring øh, mit arbejdsmiljø øh, og enormt mange forstyrrelser, og derfor så bliver jeg nødt til at finde dem et andet sted, tage et andet sted hen. Tænker du også over det lange perspektiv i dit eget liv? Ja, det tror jeg, jeg gør. Altså jeg tænker lidt over, hvor, hvor er jeg på vej hen, og er der nogle ting, som jeg måske er ved at miste, eller eller gerne vil være sikker på at jeg nå. Altså, jeg kan huske, jeg sad engang og læste en avisartikel for et par år tilbage, hvor der stod, børn bliver ikke genudsendt. <laughs> og det, det, er klart, det er sådan noget, hvor man tænker, ja, jamen det er jo rigtigt. Øh, så en af de få ting, jeg synes, jeg har prioriteret meget stærkt ved siden af Lego, er, at jeg virkelig ser mine børn. Og du har jo tre børn og en på vej. Ja. Øh, så hvordan er du som far? Ja, jamen jeg tror, jeg håber, jeg er ligesom, jeg er leder, fordi jeg tror, der er mange paralleller. Men... men øh... Altså, Jeg er selvfølgelig lige så lejende, som jeg er som menneske, og derfor så prøver jeg virkelig at være sammen med mine børn og lege sammen med dem. Jeg, jeg tror at den største rus, jeg nogensinde har fået, øh, var fra min nevø, som kom før mine egne børn, som sagde Brobe Jørgen, som han kalder mig. Øh, er jo ikke sådan rigtig voksen, vel? <laughs> og, og det synes jeg er det dejligste, man kan høre. Øh, Hvad mente han med det? Ja, det mente han med, at jeg var jo sådan en, der var vild med Lego og lege, så derfor var jeg jo ikke ligesom alle de andre voksne. Øh, og det vil sige, at jeg bruger da meget tid på at lege med mine børn, for det, jeg er jo så heldig, at du kan sige, der er en sammenhæng mellem mit arbejde og mine børn på den måde. De i hvert fald tror, de ved, hvad jeg egentlig laver. Øh, så jeg synes, det er enormt vigtigt at være sammen med børnene på deres betingelser og, og virkelig være en, en, en for dem. Hvilke regler har du for at se dine børn? Altså, nu er jeg ude af landet to-tre dage om ugen, og øh, når jeg så er i Danmark, så har jeg en fast regel om, at jeg skal nå hjem til spistid, og det er så mellem seks og syv, og være med til at, at putte dem. Så det er min leveregel omkring det. Det handler utrolig meget om at være fleksibel, og så virkelig insistere på at have den der tid sammen. Og det er det, der gør, at jeg siger, jeg, jeg mener virkelig ikke, at, at kvalitetstid er bedre end kvantitetstid, men altså, jeg, jeg tror også at stadigvæk, så skal man bruge den tid, man har til at virkelig være til stede og lige høre, hvordan gik det med jeres museumsbesøg i dag. Hvad betyder det for dig, at du har den her opbakning fra hjemmefronten? Jamen, det er, altså, det er, det er jo en kliché, men det er meget, meget vigtigt, fordi... Øh... Altså jeg må sige, jeg oplever at nu, nu er jeg jo i en alder, hvor folk de begynder at blive skilt igen efter at have fået børn og så videre, Der er ikke nogen tvivl om, at det der stressede arbejdsliv og to karrierer og alt muligt, det gør, at og børn og sådan noget, og så glider man fra hinanden, når man har ikke noget sammen. Jeg tror, det er utrolig vigtigt, at man bliver ved med at have noget sammen og insistere på at have noget sammen som kærester. Og, øh, og det får man jo ikke, hvis man ikke har opbakning, for så er der en, der føler sig svigtet øh, utvivlsomt, fordi du kan jo åbenbart undvære mig fire dage om ugen, eller 10 dage på en rejse i Asien, og så elsker du mig sikkert ikke. Så den der øh, sikkerhed i, i, i parforholdet, og opbakning til hinanden, og engagement i, hvad man gør, og jeg tror også indimellem følelsen af, at der var en i parforholdet, der stillede dig et spørgsmål, som fik dig virkelig til at tænke, eller som tog med til et eller andet og støttede dig i det. det, det er, der skal man investere i hinanden, og der skal man investere i parforholdet, for at det her det bliver en succes. Men er der tid i jeres liv til. Øh at være sammen alene uden børn? Der er, ikke, der er ikke ret meget tid, men altså det, nu snakker vi børnefamilier, og hvordan skal man administrere det? Altså, vi har en meget fast regel om børn sover kl. 8. Og, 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 der oplever jeg, synes jeg, mange børnefamilier, hvor børnene bare får lov at flyde og fylde det hele, øh, og ikke bliver sendt i seng. Og det er sådan noget, jeg lægger mærke til at sige, hvornår er I så sammen? Altså, der, der, er jeg meget sådan at, de, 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 skal også i seng, så der er noget tid sammen, og det, det er vi så ret gode til, når jeg er hjemme, jamen så, så har vi voksen tid sammen. Din kone er jo øh, læge, og jeg forstod, at hun skulle i gang med en turnusordning. Hun vil vel også en gang på et tidspunkt i gang med at lave en, en karriere, som, øh, som øh, jo også skal have plads. Når du kigger i det lange perspektiv, er der så plads til to lederkarriere i jeres familie? Ja, det er jo et farligt spørgsmål. Øh... Altså, skal vi være helt ærlige, så tror jeg, at det er faktisk utrolig svært. Ikke? Og øh, det har noget at gøre med, at jeg, jeg er faktisk fundamentalt ikke tilhænger af den der med, at det ikke bare er et spørgsmål om kvalitetstid. Altså, med børn er det kvantiteten af tid, man giver dem. Det er jeg fuldstændig overbevist om. Og jeg er der ikke i hverdagen. Altså, jeg, jeg prøver meget at reservere mine weekender. Det er meget få weekender, jeg rejser i og går til nogle øh, professionelle ting, eller for den sags skyld ting, der vedrører min fritid. Der er min tid med børnene heldig, men på hver altså jeg rejser to-tre dage om ugen, og mange uger er jeg simpelthen væk seks, syv, otte, ni, ti dage. Og det, må, det betyder jo, at hvis jeg ikke havde en kone, som var der hver eneste dag, så ville jeg simpelthen synes, at det var uacceptabelt for børnene. Men det er klart, at hun kan have det arbejde, og det er klart, at noget af det, vi har gjort og været meget bevidste om, det er altid at have hjælp i hjemmet, hvad enten det er have eller rengøring eller børnepasning osv. Men hvornår bliver det uacceptabelt for dig? Altså, hvor, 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 meget tid skal du være væk fra dine børn, før du siger, det her, det går ikke? Jeg tror, det er en konstant balancegang, hvor man selvfølgelig også prøver at fornemme lidt, om, man føler sig, om jeg føler mig tæt på børn. Jeg, jeg, jeg må sige, at det kan godt være, at det er mig, der bilder mig selv noget ind. Jeg, jeg, føler mig meget tæt på mine børn, og jeg føler virkelig, at de lever med i mit liv. Altså, de siger sådan, du ved, hvis jeg var ude at flyve, så siger de, var Kjeld med, eller var Jesper med", med, og fordi de kender de personer, jeg er sammen med i mit arbejde. Og øh, jeg synes, at jeg er tæt på deres institution og, øh, og deres hverdag og, og deltage i de ting, de gør. Men det kan da godt være, at jeg lige pludselig en dag lider fra det, når de bliver større. Jeg tror også, det er lettere, når de er, som mine er i alderen øh, nu snart 0 og så 5 år, fordi deres univers er meget omkring hjemmet. Så det er let at være med. Jeg kan forestille mig, at det bliver sværere, når de vokser op. Mm -hmm. Kan du så forestille dig, at du er nødt til at gribe dit arbejdsliv an på en anden måde, når de bliver ældre? Ja, altså jeg kan godt forestille mig at komme til en situation, hvor øh, du kan spørge mig, er det, er det børnene frem for arbejdet? Og du kan sige, at jeg har nok det privilegium i dag, at den, den afvejning har aldrig følt var nødvendig, fordi jeg kan være så meget væk i løbet af ugen. Øh, det kunne jo godt være, at den kom en dag. Mm -hmm. Og øh, jamen, alt alt, altså, jeg er da sikker på, at med, med, med det forhold, jeg har til dem i dag, så hvis du sagde til mig, nu må du vælge, så vil jeg vælge familien, det er jeg da helt sikker på. Jørgen, hvad kan stresse dig i dag? Hvad kan stresse mig? Altså, øh, jeg vil jo sige, øh, noget af det, som jeg synes er meget stressende i min rolle, det er, at du er på hele tiden. Øh, hvad enten det er, at e-mailsene tigger ind på telefonen, eller øh, når du står op om morgenen, så har dagen allerede været lang i Australien eller Japan, og når, når du kører hjem om aftenen, så er de først lige kommet på. I, i, i det vestlige USA. Så sådan nogle ting gør selvfølgelig, at verden hele tiden bevæger sig. Men jeg tror også meget, det er det her forhold med, at man repræsenterer virksomheden. Og øh, uanset hvad jeg gør og siger, så bliver det altså udlagt og fortolket, i hvert fald i det miljø, der interesserer sig for, for vores virksomhed. Og, øh, og det synes jeg nogle gange er lidt anstrengende, fordi det er ligesom om, øh, hvornår kan jeg bare få lov at være mig selv, kan jeg godt tænke. ikke? Hvornår kan jeg ligesom få lov bare... Altså den største frihed jeg har, det er at være alene. Og, og hvor når kan du være alene? Det kan man hvis man løber en tur eller man insisterer på at nu skal jeg have noget tid alene. Og det kan også være en weekend i New York eller et helt andet sted, hvor man bare får lov at, at gå og passe sig selv. Og det, det mener jeg er den store, den store luksus øh, og hvor jeg virkelig øh, kan være helt afslappet. Mm -hmm. Hvad bruger du den der tid til, når du er alene? Jamen jeg tror noget af det handler egentlig om bare at genetablere noget energi. Altså jeg, jeg er vel lidt den type, jeg ved ikke, om jeg er meget øh, udadvendt eller vent, men jeg kan i hvert fald mærke det der behov for lige at lade lidt op igen. Man kan komme dertil, hvor man siger, nu nu har jeg haft selskab nok. Nu skal jeg lige øh, have noget tid for at få lysten til at være sammen med andre mennesker igen. Og, øh, og det er vel lidt det, den der tid går med, men det er også noget med at have tid til at bare lade tankerne flyde. Altså jeg har fundet ud af, at jeg elsker at køre i tog, jeg elsker at flyve og det tror jeg har noget at gøre med at telefonforbindelsen er dårlig og der ikke er alle de der afbrydelser og kroppen på en eller anden måde er bundet som om man mediterer eller dyrker yoga. Uh, og det giver mig en utrolig ro og afslapning. Jeg tænker utrolig godt i en flyver, så jeg elsker min flyvetur. Der får jeg virkelig mange uh, tanker sat på plads og, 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 og som alle andre uh, kreativitet så tror jeg tit man tænker bedst når man er afslappet og rodet. Afslappet og rodet. Ja. Uh, nu nævnte du det her med at løbe, men, jeg kan forstå, at det ikke er blevet til så meget, fordi sidst du var til læge, der fik du at vide, at du havde en kondition som en 65-årig. 65 år, ja. Hvad gør det ved et menneske at få det at vide? <laughs> ja, det gør jo meget tydeligt, hvad det er for nogle afvejninger, jeg har, har truffet med mit liv, fordi en af de ting, jeg besluttede mig for, det var, nu har jeg simpelthen fået efter min opfattelse et ufatteligt held ved at få lov at være med i den her proces omkring Lego. Jeg mener, det er et enormt stort held, men det er også en enormt stor forpligtelse. Og det er en af den slags ting, hvor man bare må sige, altså, du kan jo ikke sidde om 10 år og sige, jeg vil ønske, jeg havde givet det lidt mere, eller jeg vil ønske, jeg havde turet det, og så i stedet for så turer jeg ikke, og turer ikke fejl osv. Altså, så for mig har det været noget med, det må jeg da kaste mig ud i 100%, og så var der lige den der med, børn, de bliver ikke genudsendt. Så der har kun været de to ting, i ligningen for mig. Og derfor det der med at få tid til at dykke sport, som ellers har betydet meget for mig, det har jeg bare sagt, jamen det, må, det må komme en anden dag. Jeg jo ikke fyldt 40 endnu, så det kan jeg nu. Sådan har jeg tænkt om det. Ja. Jørgen, øh, den øh, oplevelse, du havde i sommer, øh, hvor du fik sådan en, et slags stresssyndrom, kan man mm. sige, ikke den her lille depression, den kom jo som følge af, at du virkelig havde givet den en skale her de sidste fire år. Ja. Ja. Øh, det har dine medarbejdere jo også gjort, Gav det der andet til at tænke over, om der var andre i organisationen, der kunne få en lignende oplevelse, som du har haft i sommer? Ja, det gjorde det i høj grad, jeg ved ikke, om, altså det, om det var præcis det, der provokerede det, men jeg har i hvert fald, jeg skriver en blog til intern brug i Lego, hvor, hvor, jeg har skrevet om stress, og hvordan det påvirker mig, og hvad jeg tror, der får stress. Og den har jeg fået utrolig mange reaktioner på. Så der er ikke nogen tvivl om, at Lego-medarbejderen har også følt, Altså jeg får mange kommentarer om, nu har vi kæmpet utrolig hårdt i to og et halvt år, og hvad så? Og hvad svarer du dem så? Jamen jeg svarer, jamen, hvad så? Nu har vi fået billetten til at fortsætte en vild fantastisk rejse her. Nu har fået retten til at ødelægge virksomheden igen, så at sige. Men nu har vi i hvert fald valget. Og, øh, og det er det, der skal være motiverende i rejsen fremover. Men det er jo klart, at der er også nogle mennesker, som ved, at de er på vej ud af Lego, fordi vi kommer til at flytte mange jobs også i årene fremover. Og for dem mener jeg, at der er en ret vigtig opgave i at faktisk være med til at bearbejde den proces, vi er i men jeg kan også se, at der er mange steder, hvor vi har en ledelsesmæssig udfordring i at flytte, hvad jeg synes forblevet blevet en lidt, øh, for, lidt formiddelmåde øh, organisation og virksomhed, til at være en højt præsterende virksomhed. Hvordan gør man det, uden at det ender i stress og udbrændthed og nedslidning? Hvordan kan man være højt og glad og energisk på en gang? Det tror jeg er en enorm stor udfordring. Og hvordan kan man det? Ja, det kan man ved at skabe et miljø, som er præget af, af positivisme, energi og samarbejde, og følelsen af, at man skaber noget virkelig værdifuldt. Øh, men det er jo enormt let at sige, og vildt svært at leve ud i praksis i en ledelse. De, de fleste af os, moderne mennesker, får jo utrolig mange mails hver dag, og har en mobiltelefon, der ringer, og så ringer ens ven fra New Zealand, og så ringer der nogle forretningsforbindelser fra ja. for USA. Og de det har precis. jo. Øh, de ringer på andre tidspunkter end øh, en almindelig office hours i, i Danmark. Så hvordan lærer man at øh, strukturere sit liv omkring... Øh, altså, hvordan lærer man at være effektiv i sådan en globaliseret verden? Jamen, lige præcis. Altså, jeg, jeg, jeg tror jo, det handler noget om, at man skal være meget mere leder af sit eget liv og være meget mere realistisk, øh, end man er vant til. Altså, man skal virkelig lære at, at leve i den der nye, nye alder, og det er sådan noget med... Nu, er, nu tager jeg ikke telefonen, eller der er nogle nogen, der spørger mig, hvordan kan du dog være med til nogle af de der barske ting, jeg har gået gå igennem på Lego-nedskæring og så videre, og så gå hjem og være familiefar. Og det, ærligt talt, jeg tror, der er en kynisme i, i at kunne gøre det, men jeg tror, det er fantastisk vigtigt, at man faktisk kan skifte scene, om jeg så må sige. Altså næsten som om, man var en skuespiller. Det lyder uægte, men... Men jeg tror faktisk, at evnen til at påvirke sin egen stemning og humør er utrolig vigtig for at kunne klare sig i den, den der globaliserede verden. Hvor god er du til at skifte scener i dit liv? Det tror jeg i hvert fald er noget, jeg har lært. Altså en, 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 en erfaring, jeg gjorde mig i efteråret, hvor jeg var tilbage på vores fabrikker i USA, som nu står for at skulle lukke, og rigtig mange mennesker mister det job, de har haft gennem 20-30 år. Erfarede jeg på en dag at, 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 at møde de her mennesker, som har mistet deres job nogen grad, da de så mig, fordi nu kunne de virkelig komme af med deres sorg og frustration. Dels overforladet Lego, men også fordi de stod alene som, som enlige møder med tre børn. Øh, og hvad skulle de nu leve af, selvom de har fået det her års opsigelsesvarsel? Og så samtidig møde et salgsteam, som lige havde udsigt til at blive supplier, outstanding supplier of the year, hos Walmart, som er verdens største detaljhandler. Og andre, som gik gennem andre problemer. Alt sammen oplevelser på en dag. Ja, hvad er så ens stemning, når man kører hjem til sit hotel om aftenen, eller når man møder medarbejderne næste dag? Hvordan, hvordan skal man egentlig gå til det? Og der må jeg sige, selvom jeg kan føle, at det kan være noget uægte i det, der lærer man at spille sin rolle. Altså, der er en tid for at, øh, at være alvorlig og lægge hænderne i folder og vise medfølelse. Der er en tid for at faktisk netop ikke at vise følelser, fordi man må også erkende som leder, bliver også appelleret til ens følelser. Ej, vil du virkelig tvinge os til det? Ja, det kan du tro, at jeg vil. Så der er også situationer, hvor, hvor man virkelig skal styre sine følelser og bruge sine følelser og bruge sin rolle og være sig sin rolle utrolig bevidst som leder. Så derfor så bliver man lidt en skuespiller. Men betyder det så, at du ikke er ægte i dit lederskab? Ja, det tror jeg da nok, jeg kan frygte, at det, der kan ske. jeg tror, man skal finde, og det er det der med værdierne, der bliver så vigtigt. Hvad er det, jeg tror på, og som gør, at jeg fundamentalt synes, at jeg har mit kompas i orden? og det er jo noget med, hvilke værdier og hvilke ting, man vil være med til, og hvad man ikke kan være med til. Altså, man kan ikke være perfid. man skal vise medfølelse over for mennesker, men man skal ikke lade det påvirke de forretningsmæssige beslutninger. Altså, sådan tror jeg, der melder sig en række uskrevne leveregler, som gør, at integriteten består. Men altså, jeg tror, det er vigtigt. Bag enhver en, integritet ligger jo en identitet. Hvis man ikke ved, hvem man er, så kan man heller ikke have integritet. Og derfor tror jeg, det starter med at finde ud af at være meget bevidst om sig selv. Efter sådan en dag, som du har fortalt om, hvordan er det så at komme hjem i dit eget hjem? Kan du øh, kan du lægge følelserne fra dig og så være før? Ja, altså, jeg kan ikke lægge øh, følelserne helt fra mig. Der, der er et et udtryk i min familie, der hedder nu tænker du vist på Lego. Altså, hvor blikket bliver lidt fjernt, når man kigger ud af vinduet. Ikke? Men men øh, Ja, det kan jeg godt. Øh, den måde, det giver så mest udslag på, det er, at jeg kan godt føle, at jeg lever meget, meget disciplineret i mit arbejde. Og så når jeg kommer hjem, så bliver jeg meget udisciplineret, og så får jeg som en kone i nakken, som siger, nu må du altså opdrage de der unger. Øh, fordi der er sådan lidt en lyst til at være det modsatte af det, jeg ja, er i mit arbejde. Men, men øh, ja, jeg, jeg synes, det fantastiske ved små børn er, at de er så utrolig nærværende og så engagerende, at man tvinges til at glemme sig selv, når man er sammen med dem. Og det er jo pragtfuldt. Og hvilke værktøjer har du tillært dig i forhold til dig selv, altså til at styre din egen tid og din egen balance bedre? Altså jeg øh, var så heldig, at jeg har haft en meget erfaren direktør i min gruppe i SPO, som har været vores finans- og Og han sagde til mig på et tidspunkt, jeg ved ikke, hvad det er, du laver, men du er altid i et møde. Og det fik så mig til at reflektere over, hvordan jeg brugte min tid, og jeg kunne se, at jeg flød med den strøm der, som bare suste mig ned af floden, og jeg følte selvfølgelig, at jeg gjorde en masse vigtige ting, men jeg havde ikke tid nok til at reflektere over, hvad det egentlig var, jeg gjorde, og over, hvordan jeg administrerede mit lederskab. Så det er jo måske en af de væsentligste ting, jeg har lært, det er, jamen, der er mange ting, man ikke skal være med i, selvom man er leder. Finde ud af, hvornår skal man have indflydelse, hvornår skal man holde sig væk. Hvad gør du for øh, de stressede medarbejdere, der også er hos Lego? Jamen, jeg må jo sige, øh, for det første, så tror jeg, der er meget omkring, faktisk også at give lidt opmærksomhed. Altså, det, det, jeg har altid synes, det var lidt mærkeligt, at det der med, at jeg dukkede op og sagde tak for indsatsen eller lyttede til folks problemer, det virkelig kunne have en eller anden hilende uh, effekt, indtil jeg en dag selv stod og havde skidtravlt og stod og vasket op i køkkenet og tænkte, åh, ah, skal jeg bare både være direktør for Lego og så stå og vaske op og alle de gæster, og hvornår skal jeg nå noget som helst? der kom en, kom ud og bankede mig i ryggen og sagde, det er da bare utroligt, hvad du når. Okay, Så kunne man lidt igen. ikke? Og, øh, så jeg tror at den der med at give opmærksomhedsproblem, men selvfølgelig er der også noget med at sige, ved hvad venner, det er okay at udfordre opad i systemet og sige, kan vi ikke få nogle prioriteter her, for I kommer bare med alt muligt på en gang, eller kan I ikke planlægge det bedre? Altså gør det legitimt at sige, nu må I altså bare lige finde ud af, hvordan vi kan gøre det her arbejde noget bedre. Så jeg tror noget med det er virkelig at virkelig give opmærksomhedsproblem, men også konkret at give nogle prioriteringer, sådan at folk kan få noget fra skrivebordet. Du nævnte, at dit sociale liv er blevet indskrænket efter du har taget det her store job på dine skuldre. Hvad betyder det helt konkret? Jamen, det betyder, at jeg ved, at der er nogle venner, som jeg har været tættere på, som at bare kender, at, at det er jeg ikke mere. Jeg har haft simpelthen en gruppe venner fra meget lang tid tilbage, da jeg var ganske ung, som, som bor rundt om i verden, som er mennesker, jeg har mødtes med hvert år, og vi har været med til hinandens bryllup og deltaget i hinandens liv, som han bare ikke føler, at jeg er så tæt på, som jeg har været engang. Der er venner fra studietid, der er de venner, man nu møder gennem livet, og der er ganske få af dem, som jeg kan sige i dag, jeg ved præcis, hvordan de har det. Mange af dem måtte jeg indrømme og sige, at altså, jeg har ikke talt med dem i seks måneder. Øhm, og, og, og det er selvfølgelig en, en dyrbar ting at miste øh, venner på den måde. Og øh, jeg tror kun, at der kan, man kan kun gøre en ting, og det er at være ærlig over for sig selv og sige, at det, det er det, der sker i sådan en proces. Og hvordan har du det med det? Jeg må jo sige, at jeg tror også, at der er noget med at blive ældre, og man, man nytter sig måske til nogle få mennesker, som virkelig...